Helt godt. Toppen af, vi er tilbage. Fælder tag. Det er 120 dage. Det skulle være. Det er 4 dage. I har ikke Stå ind der, okay? ingen af jer har af jeres savne. Hold nu kæft. Vi har øl med. Ja. Vi har taget en øl med. Hvad har vi taget med? Vi har taget kok. Kok med? Ja, en kok med en. Ja. Merry Christmas. Happy New Year. Her grib. Children. Vi skal have trukket en challenge. Challenge it, guys. Det er godt, man kan flippe det. Wrap it up. Du vil hele tiden sige noget. Hvad vil du sige? Jeg bare sige, at vi skal trække, så du kan. Så du skal trække til den Dagens challenge er... Charlie et what? Fordi den der skal spise meget. Trouble, please! Rune! Hvad er der nu med Pelle? Tror du det med vilje? Vi har en challenge. Den holder Men vi har endnu en challenge. Trukket en til challenge. Hvorfor har vi ikke bare en? Fordi jeg skal challenge. Ved du hvorfor? Det er fordi de elsker challenge. Ja! Så vi viser det til kameraet. Trommewheel. Vi har trukket Trust the process. Der er så taget til koncert, Rune og Theo. Nej! Vi har en udfordring. Imposter! Hvad en poster-shot er, det er, at vi får hver især et shot. Og det kan være vand eller vodka, og så skal man fake det, og så skal kameramanden simpelthen gætte på, om vi har fået vodka eller vand. Ikke også? Jeg mangler glas! Nej, stop! Der mangler et glas. Hvem har ikke Merry Christmas, Happy New Year, The Hancock Beer Brewery, Der står ikke glas her. Steve Danmark. Hvad er der øl i, bro? Nej. Ej. Køb Rune mangler også glas. Fucking Theo. Nej, kamera. Ej. Ja, giv mig det. Giv mig Give money. Rune mangler. Hvor var det, vi gjorde den her? Nej, det er okay. Rune, du skal have. Sikre. Skål. Så er det godt, jeg er vaccineret. David, du skal gætte. Jeg kender, man gætter. Nej, vi starter. Der er 3 vodka. David gætter efterfølgende på, hvor mange. Eller hvem de 3 er. Hvis David gætter en rigtig, må han uddele 3 tårer. Hvis David gætter forkert, så er han en fucking noob. Ja, lad os se. Nico tager det. Der lugter her meget af fødder. Det er ikke. Den siger jeg ikke dobbelt superfik. Pelle. Ja. Så væk bare lige for. Men vent, er der 3, der har fået det? Er der 3? Der er 3 alt. Der er 3, du skal gætte ja på 3. Er det ikke bare... Nico. Du gjorde lidt for meget. Du var clean. Ja, okay. Det var ikke clean. Jeg kan ikke huske, hvad der skete. Hvad vil jeg clean? Jeg siger, for nu er William clean.
Det var clean. Nej! Selvfølgelig. Du, I ved ikke, hvad der er sket. Jeg bliver manden kuk. Pelle. Det gør det. Han gør det. Men Pelle var ikke clean. Wow! Fuldstændig forfærdeligt. Det var clean. Men du mangler så ingen af de sidste. Du kan få det 0 for 3. Okay, hvis jeg går 0 for 3, skal han sætte 3 shots. Rune var ikke clean. Okay, så på nu. Så siger du nu, hvad der. Skal man ikke bare række hånden? Jo, på Imposters, er I klar? Ja. 3, Op med 2, 1. What Men hvad? 4? Hældte jeg 4 vodka shots op? Nico var også clean. Damn, Nico. Ja. Hældte du vodkaen ekstra? Nej, men det blev spildt ud. Theo spiller vist. Det var vand, der blev spildt, så. Men det kan også være, der er røget over af min. Den var ikke så stærk, synes jeg. Woke up this Men morning. fuck den ikke på Echo, det Ja, det var crazy. Er du blevet Og det er flere episoder. Gætter du? æg? Lad os lige se ægget. Mescal. I munden, direkte i munden. Nej, bare knæk det i munden, knæk det i munden. Det var inde i en hø. Kom så, skat. Kom så, skat. Ikke med skin. Ikke sket. Ja, det kan. Drak du lige det hele? Hvordan smager det? Jeg er bare rørt. Kan du ikke reagere som rører ikke. content? Der er intet content Ja, over det. virkelig, Rune. Det der kommer ikke engang vand, selvfølgelig. Lorte challenge. Koncert med dig, Mikko. Nonchalant Rune. God koncert. Endelig gik det. Nå, men tak The point begins. Kan vi starte? Du slutter episoden af i dag. Skal jeg lave episoden i dag? Du slutter episoden. Nej, jeg slutter. I dag var en rigtig dejlig december, og det var hyggeligt, og vi hyggede os. Fyldt med hygge, så husk at hygge jer derhjemme her i december, og give hinanden kys og kram og gaver. Tak for i dag. Hej herfra. Got some gabagoo. And then I woke up the next day and got some gabagoo. Keep waking up and keep getting different types of gabagoo. I even got some gabagoo from Scooby-Doo. I woke up this morning, I got some gabagoo. Så ruller vi. Okay, Vilas. Hvordan kan det være, at du kunne tanke et shot uden at blive opdaget? Jamen det er, altså, jeg kunne tænke et shot ved at blive jeg kunne tænke et shot ved uden at blive opdaget ved at drikke det. Og så, hvis man drikker vodka, så kan man sådan puste ud imens. Så giver det sådan en effekt af, at det er ligesom at drikke vand, faktisk. Så det gjorde jeg. Brugte det trick, og så cyklede jeg David på den måde. Nå, hvor smukt. Hvad synes du om, at Rune godt kunne lide at spise rå æg? Det var fucking kedeligt. Fuck, det var dårligt. Så det kan jeg normalt godt lide. At hvad? At spise salmonella-æg. Ja. Ja, og putte et æg ind i munden. Det kan han sgu godt lide. Man får ikke salmonella af danske æg. Jo, man gør. Når du putter det ind i munden, og det var ikke vasket. Og det har været inde i en hønserøv. Du får ikke salmonella. Men du putter æggeskallerne i munden, det er jo... Jeg tror ikke, du får salmonella. Jo, de lever i et bur. De er helt syge. Det er jo økologisk. Nå, det var økobøko-æg, sådan noget andet. Det var økologisk æg. Ellers så gad jeg ikke til det.